16. runde i 3F Superligaen er afviklet, og dermed er vi præcis halvvejs gennem sæsonen. Og med rundens resultater er det lidt overraskende, med FC Midtjylland af point med FC København på førstepladsen. Velkommen til Rund om Runden. Skal så føle noget så sjældent som et vaskeægte bundopgør, men hvor begge klubber går på banen med selvtillid. Hvidovre Vejle ligger ellersvis sidst og næstsidst i Superligaen. Ja, det er en god bold, der er stadig her. Mulighed, rigtig god mulighed her til Vejle. Afslutning, og den bliver hakket i kassen. Unuga, der bare er knastør i den her situation. Og også alt den tid i verden, han skal bruge topscoren. Og det skal man selvfølgelig give ham. Og den er så også godt sparket ind, den der. Det er en glimrende rundt her videre. Indlægget, det tidlige indlæg. Det lykkedes jo mod Romy. Der lykkedes det igen. De scorer to kasser. Har vi scorer to kasser mod Romy. Efter indlæg. Og han scorer her igen. Tobias Thomsen efter et indlæg. Op på hovedet igen. Han er altså varm nu. Kommer indlægget. Det ligger rigtig fint, den bold. De der skruer. Ja, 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 det er tæt på. 2-1, men en god redning dernede af Nathan Trotz. Camilli. Så er mulighed for at afslutte her. Vi har rettet af. Og hun er også med et hjørnespark, men får spillet den godt rundt her. Smed med afslutningen til sidst. Frispark, Lindberg, og det betyder altså, at han ryger ud. Han har fået en advarsel, Lindberg, efter 64 minutter, og Hvidovre må slutte med 10 mand på banen. Tubarda. Provskov. Langt udefra, det er godt hugt det der, okay. Det er en vanvittig godt spark. Oliver Provskov, han får lige fingerspidserne på derinde. Djukic. Kan I være tilfreds med en point, I får med hjem her? Overhovedet ikke. Alt for ring. Hvis man skal blive sublerende, så skal man vinde over videre. For ja, det er klart, ja, det er dårligt 12 ligaen, så det er selvfølgelig den største mulighed for 3 point, men vi må arbejde videre, for vi har en vigtig kamp inden vinter, og vi kan stadig nå at se positivt ud til den sidste halv sæson. Men en misset mulighed for at komme over stregen, er du enig i det? Ja, det er det, men jeg er egentlig pisselig glad med, om vi er over stregen her efter 16 spillerunde. Jeg går op i, at vi ligger over stregen, når sæsonen er færdig, og det er stadig 100% sikker på, at vi kommer til at være. Var det også lidt en misset mulighed i dag for virkelig at komme ind i det her overlevelsesmode? Ja, helt sikkert. Vi efter sidste kamp mod OB, der tænker vi, skal ud af 3 point i dag. Det skal vi også have. Altså, det synes jeg normalt er givet i sådan en kamp her på hjemmebane mod Vejle, som vi rykker op med os. Vi skal have 3 point, der skal vi gå efter. Det blev ikke i dag. Det blev vores første point på hjemmebane, så måske er der noget at bygge på der. Så det er det, jeg tager med lige nu. Frustrationen lynede fra FCK-spillerne. Et nederlag i sidste sekund mod Viborg fik det til at gå ud over både vandflasker og det københavnske humør. Alle var frustrerede. Alle gør det bedste, de kan, men i dag der var det ikke nok. Når du kun fører med et mål, så er det så små ting, der gør, at modstanderen kan komme tilbage. Og så det var jo lidt med udgangspunkt i, at det her det er en kamp, vi aldrig nogensinde må tabe og lukke vores modstanderne i, som vi gjorde. Kunne du forestille dig, som I løb rundt på banen i anden halvleg, at det skulle ind med en Viborg-sejr? Nej, slet ikke efter første halvleg. Jeg synes, vi dominerer dem i første halvleg. Jeg synes, vi skal have afgjort kampen der og måske lavet målet til både 2 og 3-0. Og det indtryk er svært at være uenig i efter at have set første halvleg. De klubske københavnske løver startede med blottede tænder og omringede en hjælpeløs grøn defensiv. Få minutter ind i opgøret lugtede Elias Ashouri blod i sit første besøg på sin tidligere hjemmebane, men tuneseren mangler bid i sin afslutning. FC København lod ikke Viborg få luft. Oliver Bundgaard giver dem en lille finger, og efter fornemt hurtigt spil, så er Lerager ved at tage hele armen. Men Lukas Lund bruger sin arm og finder en god redning frem. På vej mod den halve time holdt FC Københavns 1100 medrejsende fans vejret. Grabada forstyrrer sig af Ementa og reagerer kraftigt med en dørmandsaktion, der vil give job foran de fleste natklubber i den kommende julefrokostsæson. Fat i kravtøjet på den provokerende angriber,
Men dommer Kelet tager det køligt og premierer begge kampaner med et gul kort. Jeg ved godt, at han er en keeper, der reagerer på rigtig mange ting. Det har vi også set før. Men, så var det bevidst, at du gik ind og trykkede lidt til ham? Nej, det er jo noget, man skal gøre. Altså, jeg ved, hvis de får lov til at sætte den hurtigt i gang, så er de skarpe FCK. Men det undrer mig ikke, han gjorde det. Men det var der sker, ikke? Hvad skal jeg lægge i de smil der, når du siger, at det undrer mig ikke, han gjorde det? Der er ikke så meget at lægge i det jo. Jeg ved, han er en karakter. Men dog en karakter, der ikke vil ud at tale med Viaplay efter kampen. Første halvlejs belejring af Viborgs straffesparksfelt fortsatte. Bøjlesen finder Ajuri, der støber en kugle til Elionussi. Han plaffer FC København foran med 1-0. Han scorede for landsholdet for nylig. Nu scorer han sit 7. mål for FC København i alle turneringer i denne sæson. Og det var 7. assist fra Ajuri. Men selv et dominerende FCK-hold skal tage vare på deres chancer. Kort ind i anden halvleg bliver de fanget i en omstilling. Og må se Viborg finde pladsen og bruge den godt. Serginho fører den frem, kigger sig over skulderen, producerer et indlæg, Dix klarer forfærdeligt, Isak Jensen, kapow! Jeg tror, det er Serginho, der tager et mega flot raid op på højresiden og får slået et indlæg, og så dumper den jo ned, og så det er bare en at sidde op i toppen. Kan den sidde bedre? Altså, jeg ser bare den gå ind, altså, det ved jeg ikke. Og hvad sker der så bagefter? Ja, altså, jeg vil sige, altså, jeg bliver omringet. Det var fantastisk følelse, mand. Viborg-målet lammede FCK i en længere periode, men de har en imponerende hær af offensive indskifter. Godt Salves får afsluttet på et angreb, hvor Rooney, en anden indskifter, også var med. Og til sidst ender den hos Cornelius, en tredje indbytter, som ikke formår at ramme målet. En af mange fine FCK-muligheder til sidst. Men i tillægstiden gik det galt. De får en kæmpe våd klud i ansigtet. Alassane Jata stikker afsted fra Kevin Dix og scorer sit første mål siden april. Og Viborg vinder for bare fjerde gang på 20 år over FC København. Jeg har det ubeskriveligt godt, mand. Det er en kamp, hvor vi er i mange faser presset i bunden, og så er vi står til sejren til sidst, mand. Wow, fantastisk følelse, fantastisk følelse. Det er godt nok. Altså, hvis vi ikke har dagen, hvor vi kan prikke den ind, så skal vi det mindste have det ene point med hjem. Og det formodede vi ikke i dag, og det er som sagt, det var ikke godt nok. Det sidste mål, der må deres kantspil aldrig nogensinde vende sig og kunne stikke Jakob dybt, fordi vi er i kontrol. Vi skal bare gå på bolden. Og når skaden sker, så er det den situation, hvor så må man jo tage et rødt kort. Området. Glimmerne sætter op her, der er Bær. Jeg er blevet for straffespark, men det er ligegyldigt, der Bær. Scoret i anden omgang. Kvase 1-0 til FC Nordsjælland efter 8 minutter. Jeg tror, det er Ingvarsen, de kigger på. Ja, fordi det er selvfølgelig den positionering, han har derinde under målet, inde i målfeltet. Og se den her. Ja, vi ser det igen. Læg mærke til nummer 7, Ingvarsen. Der. Han er foran bolden. Det vil jeg sige. Og han er klart ind og generer. Jeg tror, det er ham, der rører bolden først. Det tror jeg altså, det er. Og så er det jo indvirkning. Når han rører bolden, så det hedder det indvirkning. Og her kommer melding. Offside. Yes. Bæk, der sparker. Det er fremad. God redning, og så kommer opfølgingen. Og det er så tæt på, de kommer foran. AGF, et fantastisk spark. Også en god redning i Eriksson. Og så fik vi altså et highlight her i farm, skal jeg love for. Ligger han glimrende der med højrebenet. Nedfaldet links. Så lægger han til hans venstreben links. Det lange hjørne! Det er så tæt på. Han lægger den helt op i krogen. Ja, det er en glimrende afslutning. Også en god redning derinde med Jesper Hansen. En dag med højrebenet fra Svensson. Sætter op på plads. Så afslutning lang hjørne der. Godt sat op. Også en god redning derinde af Jesper Hansen. Men glimrende, det han laver den unge nordmand her. Ja, det er et godt initiativ. God bold igen. Løgren. Det er rigtigt. Kom ind og få afsluttet. Frase vil gerne afslutte. Gør det også her. Det er også glimrende.
Men igen Jesper Hansen. Er der mange på selvtillid hos jeres offensive folk? Ja, det tror jeg godt, man kan sige. Vi scorer ikke så mange mål lige nu, men det gode er, at vi står solidt også. Vi taber ikke vildt mange kampe, når vi ikke lukker specielt mange mål ind, og det er trods alt en, ja, det er fint at have et godt, stabilt fundament. Og nogle gange så leder vi efter svaret på det hele. Man må også bare erkende, at der jo er noget i den her sport, som er sådan lidt uforklarligt. Altså, hvorfor er det, den ikke lige ved ind, eller hvorfor er det, man ikke lige får skabt det der? Og det tror jeg, vi bliver nødt til at acceptere. Der er noget, vi ikke altid bare kan sætte fingeren på og sige, det er lige præcis derfor. Jeg vil rigtig gerne, at vi havde endnu flere point i Superligaen, og vi bare var fuldstændig flyvende på alle parametre i det, der er. Men erkender også, at der bare har været nogle bump på vejen, og det her er måske lidt sværere for flere af dem, som er i truppen og trænerstaben og alt der omkring det her, end vi måske lige havde håbet på. Jeg vil sige, regnet med, ved jeg ikke, om jeg vil bruge det ord, men håbet på. Syv defensive spillere skulle skære med OB-keeper Bernard i dag. Cheftræner Søren Krogh havde tilkaldt alle sine sloggere for at hente point i den drønvigtige kamp i snevejret i Randers. Og der blev brug for hver en fra fembakkæden i første halvleg, hvor der flere gange blev kaldt SOS i OB-boksen. Trods de mange folk i OB's defensive spillede Randers sig frem til flere store muligheder i første halvleg, men der manglede det sidste. Den sprællevende Randers-kreatør Philip Bundgaard lancerer en lækker omstilling, som Bjørkengren selvfølgelig bare selv skal afslutte på. Afslutte, det kan OB's Lucius Donditson til gengæld. Haitianeren er nærmest OB's offensiv i denne sæson. Det beviser han atter halvvejs inde i første halvleg. Slam! Randers plejer at hente alle i nabobyen Hobro, der bare kan sparke lidt til en fodbold. Ham her smuttede og røg til Fyn. Don Dietzson er nu treer på Superligaens topscorerliste. Randers må have siddet ned i omklædningsrummet i pausen og funderet over, hvordan de dog kunne være bagud efter de første 45 minutter. Det korte svar er uskarphed. Odays missil flyver over. Kampbilledet var helt det samme i det meste af anden halvleg. Randers pressede på. Koulibaly hænger to OB'ere til tørre og starter et angreb. Ud til Kallesø, men endnu en gang viser Odage, at han bare ikke er en troværdig målscorer. OB skal have cadeau for at lave en gameplan, og så ellers iskoldt at følge den. Med hele 20 minutter igen får Bernard gult for at forhale spillet. Og som kampen skred frem, så burde OB'erne faktisk have scoret til 2-0. Først en gang, lidt tilfældigt på stolpen. Og så igen på stolpen, denne gang for Slotsager. Disse to fynske stød kom efter en periode, hvor Randers fortvivlet stod og sparkede til et fynsk bøgetræ, der næsten havde slået rod i eget straffesparksfelt. Til sidst ramler det hele for Randers. Damers kommer for sent med sit indgreb. Og selvom det ser ud som om, at Kostrup fra Randers kommer først på bolden, så vurderer først VAR og siden dommer Lasse Grågaard, at den hollandske Randers-forsvarer skal have fyraften. Randers med 10 mand smed det hele frem til sidst. Koulibaly kaster lassoen efter en udligning, men meget betegnende for Randers i dag, så flyver den over sit mål. Forløsningen er total. OB spillede ikke som mere end et bundhold. Alligevel vinder Fynboerne og går forbi Randers i tabellen. Det var en arbejdsindsats. Det har jeg sagt nogle gange før, når vi har fået sejr den her sæson. De få, vi nu har fået. Men det var en arbejdsindsats, så der lå kæmpe vildskab og kæmpe hjerte bag alt, der foregik derinde i dag. Så det var en kæmpe forløsning. Hvis man sådan isoleret set skal se på spillet, så det, synes jeg, der er en del faser i spillet, særligt på bolden, hvor vi ikke har kvalitet nok i dag. Vi smider for mange lette bolde og kommer for hurtigt under tryk, særligt i første halvleg, synes jeg, i slutningen af første halvleg. Så der er en del vi skal kigge på omkring spillet. Og så er der det andet, altså, som vi har haft meget fokus på, det her med at, ligesom at finde noget formation, som passer til de her drenge lige nu, finde noget struktur og nogle rammer for spillet, som passer godt til den gruppe, vi har lige nu. Og så har vi arbejdet en del med kulturen, som jeg synes, vi kan se i dag. Vi har jo vi vender vrangen ud på os selv, og det hele vejen rundt, og det er også dem, der kommer ind. Og jeg er meget tilfreds og svært tilfreds med måden, som vi ser ud som hold i dag.
Suzuki, Vas, Kvistgaard, Vas igen. Sean Kleiber finder Mathias Kvistgaard. Der kommer Wallis 1-0 til Brøndby. Det er eminent sat op. Par hurtige flade pasninger. Og Nikolaj Wallis kommer ind, hvor han skal. Assisten tilfalder Mathias Kvistgaard. Det er et sindssygt godt mål, det må jeg bare sige. Det er så godt kombineret, det er så godt gennemspillet. Det er ligesom vind, og vand kan være en faktor, så det er jo noget, man må forholde sig til her. Kvistgaard også lidt problemer med sin tæmning, lægger den til Divkovic, og det er en strakt rest, han afslutter med. Det lægger Kvistgaard endnu en gang. Suzuki rykker på sig. Vælger spark selv denne gang. Bjelland står fast i duellen med Mathias Kvistgaard. Hvad så her? Løs bold. Gudjonsson. Kæmpe med tackling, og han går i baglommen. Vores kypriotiske dommer, vi skal huske, bare er ude af funktion lige nu. Direkte rødt til den tidligere Lyngby-spiller Kevin Kæmpe i hans forsøg på at stoppe André Gudjonsson. Der ligger Rømer, det er en glimrende afslutning, der bliver holdt godt ned af Marcel Rømer, også godt pillet derinde af Pens. Indlægget Rømer, denne gang skal han ud med venstre lappen. Det er en god redning. Den første er god, den anden den er topklasse. Og kig efter den vej, Kleiber ligger med plads over til højre her, det Mathias Greve, der finder Sean Kleiber. Skal han lave sit første mål i Brøndby-trøjen, Kleiber 2-0 til Brøndby. På en perfekt udført omstilling efter at Lyngby har trykket på og afsluttet ned mod Pens. Men der er mange gode ting i den scoring her. Sikkert spark ind af Sean Kleiber. Ja, det er et rigtig godt mål. Altså, det må vi igen sige. Wallis, der dæmper spillet herude i Brøndbys venstre side, spiller den ind over midten til Greve. Og så en suveræn god aflevering i dybden til Kleiber. 4-5 mand helt op på forreste linje nu hos Lyngby. Sæber Magnusson, det er en god aflevering der til Kasper Winter. Det er godt spillet af Lyngby. Reducering her efter 66,5 minut. Klassespil af det kongeblå hjemmehold. Langs græsset, og den bliver bare kælet ind i kort hjørne af U20-landsholdsspilleren Kasper Winter. 1-2. Højdepunkter, analyser. Magnus Jensen på tværs, der kommer Finsen, og det er Pens. Magnus Jensen til 2-2. Første sæsonscoring af den tidligere Horsens allroundspiller. Så kaster det alligevel noget, altså at de lægger ham helt frem. 2-2 i Lyngby. Endnu et indlæg fra Kolbein Finsen. Magnus Jensen nok en gang, og Patrick Pens må redde. Og trække i tid, men who knows? Kleiber og Ohe. Tilbage til Sean Kleiber. Ohe, og det er Kickenborg. Det er det, Kleiber. 3-2 til Brøndby. Ej, det er helt vildt, det her. Han følger den til dørs. Sean Kleiber. Vi hænger inde i feltet, lidt ligesom vi så Magnus Jensen gøre det. Reagerer hurtigt på den retur, der kommer. Og 3-2 til gæsterne. Kolbein Finsen og Chubuani, der leverer indlægget. 3-3, så får han sat den ind. Lykke topscoren, André Gudjonsson. Det er et perfekt indlæg fra Chubuani, der ender inden imellem Brøndbys bagerste stopper og målmand Patrick Pens. Og så er han der, den islandske guldfugl. 3-3. Sådan bruger sin fysik. Godt, så lidt for støt til den med det yderste af en stor tornegl. Ja, men ikke mærke til, hvor langt ud han står derinde, Nikolaj Larsen. Han snyder med en kort variant den her gang. Paulinho med indlægget. Dalsgaard! FC Midtjylland står til først. Det er Ingerson selvfølgelig, der dukker op med bagerste stang her. Hænder den ind. Ham kunne de ikke holde. Alexander Lind. Så kan det blive til noget. Han har Dalsgaard på den. Øj! Og der er et grim sammenstød med Frejside. Ja, ham skal de andre lige have fat i. Uanset hvad konsekvensen bliver, det bliver rødt kort. Det er en forfærdelig situation. Brink løfter den over. Tordason! Og det islandske Torbenberg
lyner igen for Silkeborg. Thordarson til 1-1 lige inden pausen. Og selvom de er en færre, så er de lige så godt med som FC Midtjylland på tavlen. Det undertal i Silkeborg hold er blevet parkeret. Francolino bliver skudt af sted. Francolino! Skab, når det gælder! Og FC Midtjylland på 2-1 i Silkeborg. Og helt oppe og kilde i toppen af Superligaen igen. Ja, det er meget stærkt pillet ned, fordi det var da ikke en nem aflevering. Så det jo. Knald hårdt. Afrettet. Og vippet det sidste stykke ud til hjørnesparker Larsen. Den her når han heller ikke. Francolino holder den i live. Og FC Midtjylland får scoret til 3-1. Dalsgaard vipper den ind til sidst. Og nu kan FC København mærke ulvenes ånde. Helt i toppen af Superligaen. Ja, det er selvfølgelig en umulig opgave for Nicolai Larsen at komme ud og blande sig i den her. Det er godt spillet. Dalsgaard. Og Francolino. Et kanonhårdt indlæg ind til en mand, der har kanon indstillet fuldstændig rigtigt i den her sæson. Francolino med sit andet mål efter indskiftningen her. Og FC Midtjylland cementerer en stor sejr i Silkeborg med over et kvarter igen. Jon Andersson hyldes og kommer til indlæg. Tog næsten til scoring. Fremragende kommer op af Larsen, der også virkelig får jublet over den her redning. Det er der grund til. Og de vinder 4-1 i Silkeborg og limer sig fast i guldkampen igen med den femte sejr i træk i Superligaen. 16. runde i 3F Superligaen blev afsluttet med et par målrige kampe. Og FC Midtjyllands 4-1 sejr ud over Silkeborg sender holdet fra Herning helt op på siden af FC København på førstepladsen. Hvem havde set den komme? Der er fuldt program i næste weekend, som i øvrigt er årets sidste runde, så følg med på vores kanaler og på Viaplay.